Lad os folk, det er flødebollen her, og i dag skal vi spille High Heel oppe. Nu ser vi, hvad det går ud på. Det kan godt være, at videoen ikke bliver så lang. Det kan altså også godt være, at den bliver lidt længere, for jeg synes, der er et eller andet... det må jeg nok ikke røre, vel? Her stod der, hvad hedder det, i beskrivelsen tror der 25 stadier. Men herinde synes jeg, der står 180, og jeg ved ikke. Nej, det er svært med høje hæle. Man skal bare... det var nemt. Er der nogen af dem her, der ikke virker? Det er der sikkert. Eller hvad? Enten er der... dem her, der ikke virker. Og så den her virker. Nej. Er det så bare det lille, eller... ja, det ved jeg ikke, fordi der ramte jeg forkert. Ja, det var bare det lille. Roblox. Ikke Roblox, men Roblox. Logoer. Det var lige før, jeg ikke kunne hoppe langt nok. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi... hvor langt vi når. Jeg tror, den gemmer. Det kan ikke godt være, hvis den er meget lang, at det ikke når det. Men på den anden side, så er vi jo nået... er vi nået 8,3%? Okay, det kunne du godt have sagt, at... hvad så? Så gør jeg det. Så skal den her så virke også. Du kunne godt have sagt, at der var noget, der ikke virkede. Nok kom video ud, men hvad hedder det, der kommer lidt mindre genarbejdet videoer i den her uge, fordi at jeg simpelthen ikke er hjemme det meste af ugen. Jeg tror, du går den forkerte vej, du. Nu er vi nået på 12%. 12,8. Hvad kommer vi så op på? 13,3. Må ikke, vi kan nå at gennemføre den. Nu ved jeg så heller ikke, hvor lang tid vi har brugt det indtil nu. Så hvis I selv kunne... Sig nu lige, når I laver huller i tingene. Hvis du selv kunne tænke dig at prøve den. Så ligger der altid 99 på gangene ligger der link nede i beskrivelsen. Der er nogle enkelte gange, jeg lige har glemt det. Så det er nok 99,98%. Så ligger link til spillet. Det her. Så er den røde. Og så er den røde. Nej, så var det selvfølgelig ikke. Rød, blå. Ikke. Hvad nu, det for noget musik? Jeg havde sat den, skulle lade være med at sige musik. Skal man her? Er det den hvide, man ikke må røre?
vi hoppe af. 35. Okay, men hvor kan jeg egentlig se henne, hvor jeg, hvilket level jeg er på? Fordi det står jeg ikke her. Og derop står der bare procent. Der er i hvert fald mere end de 25, der stod på begyndelsen, eller så. Jeg kiggede nemlig på en anden oppe før også. Det kan være, det var den, der var 25 i. Jeg synes bare, det var den her, fordi jeg tænkte, Hvis jeg tænkte nemlig, så kunne jeg lave det forholdsvis hurtigt. Også fordi det er lidt med begrænset med, hvor meget tid jeg har. Og nu er vi... lige om lidt, så er vi en fjerdedel. Og jeg er ikke engang endnu. Nu er vi en fjerdedel. Det var level 45. Nej. Der var et spøgelse, der skubbede. Det er premium logoet, det nye der. Oopsie daisy. Man kan jeg bare gå her, ja. Og så er der et rigtigt hul der, ikke? Så er vi på skyerne. Og hvad så det her? Der er bare sådan en lille pausested, eller hvad? Ja. Og så lad os gå videre. Det er vi så noget. 30%. Ups. Så må det være den her ned. Så er det den grønne, så er det den blå, så er det den der, og så er det den her. Nej, og beder virkelig så meget ved siden af. Og så er vi på Slushies tingeling, tror jeg, eller hvad? Vi hopper på dem her og håber, at så håber jeg, og så kan man sikkert hoppe på alle sammen selv. Okay.
altså. Det er, så, det er sådan en, der skubber bagud. Okay. Så er vi på Lego-klodser. Nej. Og vi skal derover, hvis det er på sådan der. Kommer vi til. Nå, bliver vi halvvejs. Ja, hvad skete der? Ej, må man ikke røre det hvide, eller må man ikke røre X'et? Det er X'et, vi ikke må røre, og vi må heller. Og så tror jeg, at vi går herud, så er det meget nemmere. Næsten. Hvad gør det her? Det gør, som vi går langsomt, så den der skubber mig den der vej. Okay, kan vi måske? Jamen, så gør vi bare sådan her. Det er fordi, jeg ikke må røre. Det her. Så må det være den her. Så må det være denne. Nej. Så er det den her. Nej. Nå, jeg tænker faktisk, nu laver vi lige den her færdig. Eller ikke færdig. Vi går til 50%, fordi jeg har faktisk også nogle andre ting, jeg skal nå at lave. Og så må den her så bare, så det passer nok meget godt, fordi, hvad hedder det? De næste 2-3 uger har jeg nemlig ikke så meget tid. Og så kan vi godt bruge den her til at lave noget, der er forholdsvis nemt. Vi er kun på 48%. 49%. Så tror jeg, vi stopper her. Så vi er nået 50%. Og så vil jeg sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, så lige smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, skrøft sammen med at få fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video over i livestream. Farvel, folkens.